Ja, goddag og velkommen til en gennemgang af Galaterbrevet af Peter Lundager og Jeppe Jalk. Ja. I dag, som sagt, så skal vi se på Galaterbrevet, som er skrevet i år 49. Ja, som sagt, så ja, vi kan videre. Det er skrevet af Paulus. Ja, det er rigtigt. Yes, vi vil gerne sige noget om afsenderen. Paulus, han er uddannet skriftklog og tidligere skriftklog. Han har arbejdet længe med det her, og han kender derfor alle jødernes love. Og han var rigtig genial til at argumentere. Er der flere eksempler på i resten af Bibelen? Ja, altså man kan sige, at Paulus historie er et eller andet sted det der med, at han har været, som sagt, skriftklog, og han forfulgte jo jøde eller kristne engang jo, så han har faktisk været en sådan rigtig troende jøde, så derfor studeret det gamle testament, eller såkaldt Toraen dengang, rigtig meget. Og der står skrevet, som han selv skriver om sig selv, at der var ikke nogen, der havde noget på ham, fordi at hver gang de prøvede at sætte en finger på det, han gjorde, så kunne han altid argumentere for hans egen handlinger, fordi han kendte loven så godt, som han gjorde. Ja, lige præcis. Rigtig god mand. Dejligt. Ja. Yes, og situationen hos modtageren, den var jo følgende. Paulus har været i Galatien, som det hedder rigtigt, altså det Galaterbrevet kommer ordet fra jo selvfølgelig. Ja, og så har han taget til Ankara, som det hedder. Nej. Nå. Antiochia, det var det hed. Ja, det er så vi kørt. Antiochia, hvor han så finder ud af, at menigheden er begyndt at gå tilbage til det jødiske lov på grund af jødekristne. Og der er nogle jødekristne, som opfordrer dem simpelthen til at omskære deres børn igen. Ja, lige præcis. Og bare så ved det, så at Galatien, det gamle Galatien, er det som der svarer til Ankara i dag, som er hovedstaden i Tyrkiet. Så vil sige, så ved I, hvor det er sådan cirka. Ja. Ja, og vi vil fortælle jer om Paulus' rejse. Det er på Paulus' anden missionrejse, at det finder sted. Og som I kan se, så hvis I følger den orange streg, så går den op til spidsen af Galatien, som der er en pil op til os. Hvor han sender brevet til, og han sender det fra Antiochia, eller hvad man siger det på det her sprog, som vi har skrevet på. Og det er jo lidt længere hen ad vejen på hans rejse, hvor han skriver tilbage til de nye kristne. Ja, til byen. Og så er der noget med, hvad modtagerne gør rigtig forkert. Og blandt andet så menigheden i Galatien, det at de er nykristne, gør, at de nemt bliver overbeviste om forskellige ting og sager. Blandt andet, at de skal omskære deres børn. Ja, og det er jo selvfølgelig det, som en af også Paulus' hovedpunkter. Det der med, at vi at den tids nye testamente, som der gjort rigtig meget op med, at vi ikke skal følge Toraen og de gamle love. Og det er det, han også gør her i Galaterbrevet. Det har vi også nogle vers på. Ja, lige præcis. Så han bryder op med tingene der. Det som galaterne gør rigtigt her, det er selvfølgelig at blive omvendt og joine de kristne. Ja. Og det forkerte er, at de jo så nemt bliver overbevist om noget forkert. Og bare springer ud i det, som at så skal vi åbenbart omskære os igen og sådan ting. Ja. Men det er det jo, sådan er det at være nykristne, så er der nogle ting, som man ikke kan styre på måske. Så som sagt, så er vi vers. Ja, vi har lige taget fat i nogle bibelvers for lige at slå fast, hvad det vi siger, at det ikke bare er ligegyldige ting. Så ja. Galaterne 5:1, der står: Kristus har sat os i frihed, for at vi skulle blive ved med at leve i frihed. Derfor skal I stå fast på jeres frihed, og ikke lade jer skubbe tilbage til en slavetilstand. Ja, og det jeg elsker ved det her versskrift, eller man kan sige, ikke, det er, at Paulus faktisk kalder det en slavetilstand. Altså, at vi er bundet af den her, de her lov, og det kan jeg virkelig godt lide. Og det slår bare fast, det her med, hvad der er. Det næste, det er Galaterne 5:19-21. Der står: Folks ugudelige og egoistiske handlinger er velkendte, som for eksempel seksuel synd, umoral, perversitet, afgudstyrkelse og okkultisme, had, skænderier og misundelse, hissighed og selviske ambitioner, klikedannelse, jalousi, drukkenskab og orgier. Jeg har sagt det før, men siger det gerne igen. De, der lever på den måde, vil ikke få adgang til himlen. Det der ligger det er jo nogle eksempler på de ting, som der er, at galaterne gør forkert, eller gør fejl, som man vil sige i Norge. Når det er, han skriver tilbage til dem og siger, at det er eksempler på ting, som der, de gør forkert, efter at de jødekristne har sendt tilbage i en
slavetilstand, som Peter selvfølgelig beskrev. Og en anden ting, som var her, det er jo, at det her, som sagt, så er det skrevet i år 1949, og det er med rigtig mange år siden. Det er rigtig, rigtig mange år siden. Og Paulus tager de her forskellige overskrifter, som vi lige har hørt her, og mange af dem stadig passer på, hvad vi selv falder i dagens dag, og dagens Danmark, kan man sige, ikke? Og det er så også det gode ved Bibelen, og det gode ved Paulus, at han kan skrive så nutidigt. Yes, Galaterne 2:17. Nogle af jøder betragter os som store syndere, fordi vi har sat de jødiske lov til side, for i stedet at blive accepteret på grundlag af, hvad Kristus har gjort for os. Er det sandt? Er vi store syndere, fordi vi har sat vores lid til Kristus i stedet for lovgerningerne? Absolut nej. Lige præcis. Og det vil slå fast en gang til, at det er forkert at leve efter de jødiske lov, som sagt. Ja. Vi er optaget, Peter. Ja, vi kører videre. Og det næste, vi som sagt, så er der lige sådan en ekstra lille special ting her, hvor vi kan sige, som vi kan bruge i dag igen, som reminder om, hvad vi skal gøre som kristne. Som medkristne. 6:1, Galaterne. Hvis nogen af jer kommer til at gøre et fejltrin, skal I andre, som er stærke i ånden, hjælpe vedkommende op igen, men gør det nænsomt. Glem ikke, at det kunne være dig selv, som faldt for en fristelse. Vær med til at bære hinandens byrder. På den måde opfylder I Kristi lovkærligheds lov. Lige præcis. Ja. Løft hinanden. Hjælp hinanden som kristne. Lige præcis. Ja, og det er jo også bare lidt ekstra advice til, hvis det er, at I ser nogen, som falder tilbage i en slavetilstand, som det jo fint hedder. Så skal man hjælpe dem, hvis man er stærk i tro selv. Og sådan er det jo at være med kristen til en, som falder i troen. Og det, som man siger med kærlighedsloven, det er det der med, at folk, som ikke er kristne, kan se på os, at vi er kristne, fordi vi elsker hinanden. Og derfor så opfylder vi kærlighedsloven. Ja, lige præcis. Super. Yes, vi kører videre. Vi har et godt fif, som vi kalder det. Ja, til slutningen af programmet her. Og det var jo det, som du sagde tidligere, at de samme synder, som han opremser i 6:1, tror jeg det var, 1-2, de gælder stadig for mennesker i dag. Og vores ønske om evigt liv er jo selvfølgelig stadig det samme. Det er det som vi sigter hen mod gennem vores liv. Så det at Paulus skriver så godt ind i hverdagen, og man kan se så direkte ind på de rigtige fejl, det synes vi er godt, og derfor kan vi stadig bruge brevet i dag, og det er meget relevant. For eksempel klikedannelse har vi snakket om flere gange, at det er jo godt, at han nævner den, fordi at jeg tror i hvert fald, at den er relevant. Rigtig meget. Jamen, det er rigtigt. Ja, det var alt for i dag, hvad vi havde herinde søndag eftermiddag, så ja, god søndag. Gensyn. Ja, det er præcis på gensyn til næste uge, så ser vi, hvad vi tager igennem der. Yeah. Så, ja, ses. Farveler.